R4i SDHC RTS Lite. Jeg har formateret et microSD-kort og været inde på producentens hjemmeside, hentet den sidste nye kernel-opdatering, pakket den ud og lagt op på kortet. Og nu vil jeg demonstrere, hvordan sådan et R4i SDHC RTS Lite kort virker på min Nintendo DSi version 1.43. Jeg vil starte med at sætte kortet i maskinen. Og som man kan se, kommer der en Star Wars Little Alliance Ubisoft ikon. Klik på. Der er en del menuer at vælge imellem. Og jeg vil lige starte med at vise hjælpen. Det er altid en god ting. Her vælger jeg så engelsk. Ja, der står sådan en masse ting i bunden, men der står faktisk også noget i toppen, så viser jeg også lige. Der står for eksempel, at L plus R plus A plus B, det er real time save. For internet, der skal man trykke A for at komme i internetadressen. E-mail, det er nummer port 3. MSN account. Fornuftige ting, der står her. Det var sådan set hjælpefilen, som vi havde behov for. Starter lige forfra. Så er det helt godt tage en bagfra. Nu er jeg i gang. Wi-Fi opgradering. Den klikker jeg på, og jeg har prøvet på den her. Jeg har prøvet på min DSi Lite. Lige meget hvad for en jeg bruger, så kan jeg ikke få den til at opdatere kernelen via Wi-Fi, som den burde kunne. Den kommer her og siger, at den kan ikke connecte til internet, men som vi ser senere, så kan den snilt connecte til internettet. Så jeg forstår ikke, hvorfor det ikke virker. Jeg synes det er pivringe, at et kort, der reklamerer med, at de kan opdatere kernelen over Wi-Fi, ikke kan. Det er en primær funktion på det kort her, og så virker det ikke. Dårligt. Jeg genstarter for at komme ind igen. Messenger. Det er faktisk en funktion, som godt virker. Man starter den op. Når man så starter op, så skal man indtaste sit Messenger-navn. Der. Det gider jeg ikke gøre lige nu. Og sit password. Skriv hvad man vil være, når man kommer på. Man vil online, det vil man selvfølgelig. Connect. Og så virker det. Så kan man komme ind og snakke med sine venner og sådan noget. Det synes jeg faktisk er en funktion, der fungerer ret godt. Den er lidt gået godt. Næste test. Mail. Jeg har ikke prøvet det, men jeg går ud fra, at den kører ved hjælp af POP3, og hvis man indtaster sin POP3-adresse, så går ud fra, at det virker. Den kan i hvert fald sagtens komme på nettet og fortælle, at den er på nettet. Vi prøver at starte den op. Når den første den gør, den går ind og kigger efter mit access point. Det skriver den op i den øverste. Jeg skal trykke start, kan jeg lige sige. Den har fundet mit access point, og hvis jeg så forbinder til den, så kommer vel og siger, at jeg forstår ikke, hvorfor den skal finde access point, fordi jeg har forbundet til den en gang, men ja, det virker, det tror jeg. Jeg har bare ikke prøvet det. Start lige forfra. Der er vores Ubisoft. Internet. Det er lidt en forsimplet version af internettet, men jeg vil gerne vise, det virker. Gå lige ind og slet. Jeg går ind på Fyns Stiftstidende. Den hedder www.fyns. F-Y-N-S. Der står der ikke Fyns deroppe. Fyns. F-Y. Sådan. Enter.
så loader den Fyns Stiftstidendes hjemmeside. Den skriver op i den øverste skærm, at den har nået 90% på indeks, så den kommer. Og så står der fyns.dk. Og hvis man kører nedad, hvad man gør, så står der en masse ting, som står i starten af Fyns Stiftstidende. Så står her, jeg er på Fyns, så begynder der at komme billeder. Og den har ikke meget ram til at arbejde med, så man kan ikke bare holde knappen ned, og så regne med, at nu fyrer den bare ned i bunden. Nej. Nu kan trykke forskellige steder at komme ned af. Det er ikke noget, jeg bruger. Jeg tvivler på, at der er nogen, der gider sætte med det her, hvis de har en computer i forvejen. Men det virker. Næste test. Musik. Ved jeg der. Den der. Trykker her. Så starter den et program, der hedder Moonshell op. Moonshell er en lidt avanceret filebrowser eller file manager. Hvis nu jeg har haft noget musik liggende på, det har jeg ikke, så kunne man, lad os nu sige, at jeg låner musik under spil. Gå ind her i spil. Hvis der så låner en mp3-sang, så kan jeg gå ned og vælge den, trykke A, og så vil den gå i gang med at spille. Og det vil jeg sige, det virker faktisk ret godt. Hvis man ikke har en mp3-spiller, eller børnene mangler noget til at høre musik på derhjemme, det fungerer fint. Der er også hovedtelefoner i. Det kan man også sætte til. Men ja. Den kan også spille film. Jeg har dog ikke prøvet det, men det kan den. Jeg tror det hedder DPG. Sidste, det er Games. Her under Games, der kan man sige, der ligger 3 gange ministryger. Grunden til, at der ligger 3, det er fordi, at R4i, SDHC, RTS Lite er ligeglad med, hvorhen man lægger sine spil. Så det vil sige, at jeg har lavet et bibliotek, hvor der er et bibliotek, der har spil, et bibliotek, der har voksen, og helt ud i roden. Og der er hvert sted har jeg lagt en fil, der hedder ministryger, eller Minesweeper. Kortet gør det, så hver gang man trykker på Update, så går den ind og søger helt kortet igennem, altså microSD-kortet igennem. Hvis den finder et nyt spil, så lægger den den her. Og så er man klar til at spille. Modsat andre kort, der kun har spil liggende et sted, og man skal hoppe rundt i deres biblioteker. Det skal man ikke her. Under den, der er noget, der hedder Quick. Der kan man copy, paste, cut, sige, det er hvis du skal flytte dem, delete, så er du slet en fil. Jeg synes faktisk, det var helt på plads at slette en af dem her. Det er jo, helt på plads at slette den her. Quick, delete, ja det vil jeg gerne. Så blev den slettet, det virker ganske fint. Så er der patches. Det er, som der står her, special functions. Så er der reset in game. Så kan man, hvis man ikke gider spille, så kan man trykke nogle knapper ind. Dem kan jeg heller ikke lige huske. Den kan jeg ikke lige huske, hvad hedder. Så er der real time save, som jeg læste i hjælpefunktionen. Så hvis man trykker L og R og A begge inde, når du er i et spil, så kan du gemme dit position omgående. Det vil sige, hvis nu du er i gang med Harry Potter midt i en mission, og du skal ud og spise, eller maden er ved at brænde på, eller hvad man nu laver samtidig, trykker man de 4 knapper ind, så kan man gemme, hvorhen man er. og når man så har gemt, så kan man næste gang man starter op, gå ind i programmet, tryk på den der, og så kan du springe tilbage til der, hvor du gemte den. Modsat normalt, så skal du vente til du kommer til et checkpoint. Det synes jeg faktisk er en ret smart funktion. Men det er så også noget af det eneste, der er smart ved det her kort. Så er der cheat game. Det vil sige, at man kan aktivere snyd direkte ind i spillet, tror jeg. Og cheat database, det er i hvert fald en, man skal bruge det. Ja. Og den sidste, det er skinsætningens skin. Det vil sige, at man kan vælge, hvad farve skin man har, eller hvilken udseende skin her, hvad sprog man har, og hvad lysstyrken er. Det virker.
det var så, jeg vil lige starte spil, bare lige for at vise det virker. Ja. Det var demonstrationen af et R4 SDHC RTS Lite. Fidusen ved kort her, det er, at de kommer med opdateringer meget tit, eller nej, det passer ikke. Når der kommer det kan firmware opdateres, og når de kommer med en ny firmware opdatering, så kan det gøres omgående. De er meget hurtige til at komme med deres firmware opdateringer. De er ikke så hurtige til at komme med deres kernel opdateringer, og jeg synes simpelthen det er for ringe, at de ikke kan wifi opdatere, når nu de reklamerer med det. Tak for det.